Jeg tror helt klart, den bedste oplevelse har været, at vi har kunnet gå rundt og høre om nogle forskellige uddannelser, og også høre om, hvordan de selv er blevet optaget. Men også, at vi har hørt om, hvordan deres studieliv det er, også hvor meget de har lavet. Jeg tror, det er langt nemmere at relatere til, at det er universitetsstuderende, der fortæller sig ting, fordi at de selv har været det igennem. Det er på en langt mere uformel måde. Så det tror jeg helt sikkert er en god måde at gøre det på. Og fordi man kan få den der dialog, og man kan selv stille spørgsmål, og ja, det giver noget helt andet.